Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til en lille hurtig sen video fra min side af. Jeg skal altså have lavet en lille OSM video igen, så vi springer altså bare direkte i gang med det uden egentlig noget helt sådan forklaring baby, fordi det har jeg alt for hånden gjort masser af gange. I ved hvorfor jeg laver dem og så videre. Eller altså, det kan ikke lyde som om jeg kun laver dem fordi at vi får penge for det. Altså selvfølgelig laver jeg det fordi jeg nyder det. Ellers ville jeg jo aldrig nogensinde have gået med til sådan en deal. Det giver jo lidt sig selv, så jeg aldrig har tilbudt at lave video, fordi det er rent faktisk et sjovt spil. Jeg ved at folk er der nyder at se mig lave det, så derfor laver jeg det naturligvis som jeg jo plejer. I hvert fald lige op omkring hurtige videoer osv. Jeg skal nok komme med nogle videoer. Jeg planlægger lige nu, hvilken serie jeg egentlig gerne vil lave, fordi jeg vil gerne sådan finde på noget nyt, noget originalt at lave, og det tager lidt længere tid end forventet. Det er derfor, der ikke har været sygt mange videoer, det eneste, fordi jeg skal lige finde på noget ordentligt at lave, kan man sige. Men i hvert fald, whatever, lad os bare hoppe direkte i gang med spillet. Vi kan se her, vi skal møde Real Sociedad, trænet af Martin Spuer 06. Det smukte udenfor. Stadion er fyldt til bristepunktet, og alle venter på Real Madrid vs. Real Sociedad. Velkommen til Studio OSM, og vi hopper altså bare direkte i gang med kampen. Vi trykker altså her, start kamp, boom, og så kører vi. Ronaldo, starter med brændende chance, det er okay, det kan ske. Hold da kæft, okay, min modstander er Douglas Costa, what the fuck, okay. Godt så. Gabriel Jesus, what? Hvad er det for et hold? Douglas Costa, Gabriel Jesus, what? Hvad er det for et hold, vi møder? Et døl til dem, what the fuck? What? Jeg skal så lige sige, at jeg ikke har været på appen i noget tid af vores tjeneste, fordi jeg simpelthen ikke har haft tid til at holde styr på det, så vi har sikkert en hel masse skadet spillere i vinger. Vi stiller sikkert op med 10 mand eller sådan noget fra start af, så det er lidt svært. Men lad os håbe, vi kan vinde i anden, halvleg her. Det er basically bare Douglas Costa og Gabriel Jesus, der skaber noget for ham. Lige en enkelt gang Xabi Pedro der, og Canales for den sags skyld også, men det er altså os, der ikke rigtig kan få scoret på vores chancer. Benzema brænder et par chancer, som I kunne se, intet nyt i forhold til virkeligheden, you know. Det ligner ikke rigtigt, vi kan nå at redde noget, og det kan vi heller ikke. Vi taber 1-0 til resultatet. Okay, what the fuck? What happened? Det var noget lidt af pis, men sådan er det. I hvert fald, du starter ud med at tabe, det var fantastisk. Lad os se, hvor vi ligger lige igen. Hold da kæft, vi er faldet fra. Og det er altså, hvad der sker, når man ikke tjekker ordentligt op på det. Det er derfor, det er vigtigt, hvis man skal spille det her spil her. Så kræver det altså lige, at man er lidt, i hvert fald bare lige tjekker det en gang hver anden dag. I hvert fald mindst. Fordi det kan I se, når jeg ikke gør det, så fucker vi lidt op. Vi lå basically 3 point, tror jeg det var, eller sådan noget. I hvert fald, vi lå bag Barca før. Med et nederlag og en uafgjort, tror jeg det var. Og så nu har vi 2 uafgjort og 6 nederlag. Det var ikke så godt. Men okay, i hvert fald, vi hopper lige hurtigt videre, fordi jeg tænker, vi lige skal have sat nogle ting på plads. Og så prøv at se, om vi ikke lige kan forbedre det. Fordi vi skal trods alt gerne, vinde. Ikke vinde lige igen, men i hvert fald klare sig bedre, end vi gør her. Det tror jeg godt, vi kan forlange jer selv i hvert fald. Vi skal tegne nogle nye sponsoraftaler, så det gør vi med det samme. Vi tager bare lige alle de første, der popper frem her, plejer at give en i hvert fald rimelig god indkomst, selvfølgelig. Og lad os se, hvad har vi ellers? Vi har haft modtaget nogle tilbud, de blev så trukket tilbage. Det vil man godt have, gerne have, at vi sælger ham her, Akraf, som Real egentlig bruger i virkeligheden, men det kan vi da egentlig godt, fordi vi... Nej, det ved jeg egentlig ikke. Jeg vil egentlig gerne have ham, I guess. Vil jeg gerne have? Prøv lige at se, vi har jo ikke engang sat stærkeste hold på salg, de spillere, der er i startopstillingen. Der er så mange spillere af vores skuespillere, der ikke er i startopstillingen, så det er lidt klart. Kan man sige. I hvert fald lad os bare lige tage dem her væk og den her væk. Og så hopper vi altså ind her. Vi kan se, der er noget scout, en begivenhed nu her åbenbart. Det vil vi ikke kigge så meget på her, men i hvert fald vil vi gå ind lige og få sat lidt styr på startopstillingen igen, fordi vi skal selvfølgelig have de bedste spillere inden. Bale selvfølgelig skal vi inden foran. Og så skal vi altså, hvad laver Casemiro derop? Kroos, ind med dig. Kroos, ind med dig der. Og Isco op foran, of course. Bare kan jo gå ned på center midt. Og vi skal i hvert fald også lige have nogle bedre forholdsspillere ind. Vi skal have Ramos ind. Og vi skal have... ikke der. Vi skal have Marcelo ind der. Så burde det køre lidt bedre. I hvert fald bænken ser ud til at være fornuftig. Jeg skal bare lige sikre på, at vi har alle de bedste spillere basically på bænken. Vi har Ceballos. Og vi har... Kursit sætter vi ind i stedet for angriber, har vi på bænken Benzema og Asensio. Og så forsvarsspillere, der har vi altså Theo Hernandez og Nacho Fernandez på bænken. Og så selvfølgelig også, Kiko Casilla på, bænken som målmand. Så ja, vi kan ikke rigtig forbedre holdet. Den eneste grund, så vi falder lidt fra, er simpelthen fordi jeg ikke har trænet spillerne nok. Og jeg har også simpelthen bare ikke været altså nok på til at kunne sørge for at sætte holdet ordentligt hver eneste gang. Det er selvfølgelig en skam. Det skal jeg huske at gøre til næste
gang. Grunden til, at jeg lige lavede den her video, det var lige for en update video, lige for hurtigere, og ligesom, you know, lige for den sat i gang igen, lige for opdateret, ja, hvordan det går og så videre. Det er altså lidt skidt, vi taber til Real Sociedad her. Jeg ved ikke engang, hvor de ligger henne i ligaen. Skal vi se det? Jeg tror legit, de ligger... de ligger nummer 8. De klarer sig også godt her på det seneste, kan man sige. De smadrer virkelig alt. Hold da kæft. Okay, men stadig, vi skal gøre det bedre her, om vi tabte os for 3 kampe siden. Og et hold så godt som vores, det skal bare ikke. Vi kan se, vi har en holdværdi på 379 millioner. Og hvor meget har Barca? De har på 7. Okay, de har så okay. De har så et sygt hold, skal lige siges. Okay, godt så. Men selvfølgelig, man kan også grind mange flere penge i det her. Det er bare fordi, der ikke er blevet gjort nok ud af det. Det er noget, jeg gerne vil gøre lidt mere ud af, men det er også bare svært, fordi det kræver sygt meget. Eller ikke, det kræver ikke sygt meget tid, men det kræver lidt tid ved siden af selvfølgelig. Men sådan er det i hvert fald. Vi kan se her. Vi skal selvfølgelig klare os lidt bedre. Nu har vi fået tjekket lidt ud, hvad hedder det, på det hele. Vi har forhåbentligvis fået rustet posen lidt, kan man sige. Og sørget for, at vi i hvert fald, om ikke andet, kan nå så godt, så langt som vi kan op til Barcelona, fordi der er ikke særlig mange kampe tilbage i ligaen. Men det vil jeg selvfølgelig vende tilbage til, når vi engang laver en video igen med OSM, som kommer her om i hvert fald nok et par ugers tid. Men udover det, så er jeg gerne at sige en tusind tak, fordi alt som alle sammen. Bare lige en lille hurtig cut update video. Egentlig for ligesom at catch up, lige for at vise jer det her. Der kommer også selvfølgelig en hurtig catch up video i gennem karriere. Og så kommer sidste episode af Adventure Dysten. Jeg har været 500 mennesker, der sidder og ser den til sidst. Hvorfor sidder jeg og laver jokes sådan her? Men i hvert fald, der er ikke så mange, der ser Adventure Dysten længere. Jeg ved godt, det ikke er særlig spændende. Jeg vil i hvert fald gerne lige gøre den færdig, for jer, der trods alt ser den i hvert fald. Men der skal nok komme nye spændende ting, så hvis I ikke har gjort det endnu, så glem endelig at gå ned og trykke på subscribe på dem. Jeg vil også utroligt gerne, hvis I har lyst, hvis I har set videoen, hvis I sidder og ser mig sige det her, så smid lidt like på videoen, gå ned og skriv en kommentar, det betyder virkelig, virkelig, virkelig meget. I hvert fald om ikke andet, så er der ikke andet at sige en tusind tak, fordi alle som alle sammen endnu en gang nød videoen, smid et like på den, subscribe, sig som her, og vi ses.